Min forskning bugner med genstande. Der er genstande alle vegne, og det er fordi, der er genstande alle vegne i religionshistorien. Der er jo ikke noget, der ikke er materielt. Forestillinger om, at religion har noget med ånd at gøre, eller tanker, eller følelser og den slags, det er sådan en forskydning i forhold til virkeligheden. Det handler næsten altid om krop, om steder, om genstande og materialitet. Og det har man jo opdaget i vores fag for meget, meget længe siden. Og jeg er altså løbet ind i to ting, som har spillet en stor rolle for mig de sidste, hvad skal vi sige, 15-17 år eller sådan noget. Det ene har jeg ikke med, det er et pusterør, som jeg fik på Borneo, da jeg var på feltarbejde anden gang i 2005-6 stykker. Det pusterør, det rummer ligesom hele den kosmologi, som de folk, jeg studerer, de har. Alting kan fokuseres på pusterøret. Det handler om jagt, og dermed handler det om liv. Og de myter, der knytter sig til pusterøret, de ritualer, det er omgivet af, når det skal produceres osv., gav mig en klar fornemmelse af, at hvis jeg ville forstå de her mennesker, så kunne jeg lige så godt tage udgangspunkt i pusterøret, som at spørge dem, eller hvordan er det med jeres guder eller noget af. Altså genstand som udgangspunkt for hele projektet. En anden ting sidder jeg med i hånden her, det er et lille stykke lava. Det er fra Halemaumau-krateret på Kilauea-vulkanen på Hawaii, den østligste af Hawaii-øerne. Og det er gudinden Pelle, der har spydet det her ud på et eller andet tidspunkt. Og har det meget, meget kravet af et helligt sted for den her gudinde. Og dermed bliver lavaen også hellig. Og dermed bliver det et andet eksempel på, hvordan man kan tage udgangspunkt i et sted, eller en fysikalitet, en materialitet, i bestræbelsen på at forstå både et komplekst system af ritualer, men altså også en omfattende mytologi. Og det gælder den dag i dag. Og i øvrigt hviler der en forbandelse over mig, fordi jeg har taget det med mig.